for, at du lytter med lige her på Radio Viborg. Godmorgen. Kom til Paul Rikard. Hey, nabo. Jeg vil gerne købe noget. Jeg sælger ikke til børn. Kate. Altså, jeg tænkte bare på, om du har brug for hjælp. Jeg havde lidt uheld her i morges. Du kommer for sent. Hvad? Aldrig i mit liv har jeg oplevet, at nogen har formået at blive smidt ud af HF enkeltfag. Du kan gøre alt muligt spændende med dit liv, og så vælger du kontanthjælp. Synes du ikke, at det er rigeligt, at du har fucket dit eget liv op? Jeg skal stå det her glade hele dagen, eller hvad? Gem et lille smil til dem, jeg kommer. Hvad fanden foregår der? Du slår sig, og så hun hører mig. Der kan hende til. Er du god? Overraskelse. Du er mælk her. Ja, det er ligesom ham på fodboldspilleren. Kæt, man skal møde gå fast. Verden er mere end Viborg. Lattergas. Så alle de unge, de tager det. Folk, er du okay? Solvej, er du okay?